den næste ryk frem bagefter, som er. Du skal ikke tage ham der, der skal hele og sende ind i byen? Jo, vi skal bare lige flytte lige rundt på det her folk. Det er det. Ja, hvis han rykker derned, så har vi en field. Jeg tæller den kan allerede skyde nu, kan den jo. Og herinde. Så vi har så mange factories. Og så kan den skyde. vi tog bare byen, fik en mur, og så skød den næste stykker. Hold kæft. Vi har... artilleri, de kan lægge sig herhen og skyde næste gang. Er det hans hovedstad? Nej, det er ikke hans hovedstad stadig. Vi ved stadig ikke, hvor hans hovedstad er. Original capital of Congo. Lad os lige tage den her by. Og slutbordsløg. Tog vi den med en... Nej, du sådan ikke. Jeg tror du tog den med ham der missionary, der stod der. Nå, ja. Jeg tænkte, what? Den skal vi lige ændre på. Mhm. Cool. Og fra igen, vi kan lige snakke sammen om Dreamhack. Har mere info til at gå selv live nu. Ha' en god stream. Jeg tog bare en apostel her gang. Hvem kommer egentlig på kontoret på daglig basis? Altså dem der sidder, altså Comedy Zoo, dem der styrer Comedy Zoo har to pladser heroppe, som de sidder, fordi Comedy Zoo ligger lige rundt om hjørnet fra, hvor vi sidder. Så de har to pladser, men altså er det Maja Masud, det er Sødt, det er Mikkel Rask, det er Rasmus Olsen, det er Natasha. Det er Natasha Brock og Mads Holm. Det er Søren Dyr lige nu, han blev skiftet ud med Morten Wigman. Og så er det Mikkel Klintorius og Frederik Frederik Rosgaard. Ja, det er et stærkt lineup, og det har også den rigtig gode fordel kontormæssigt, at vi er sådan halvt med, hvor mange der har børn. Og det gør, at selvom vi er mange, så os der har børn, så mig, vi kommer ind om morgenen. Og så er jeg her til sådan starten af eftermiddagen eller sådan noget, indtil vi skal hente unger. Og så er den anden halvdel, de kommer ind der omkring middagstid og sådan, så der bliver aldrig sådan helt crowded her, selvom vi er mange. Det er helt perfekt. Både mig og Sødt og Rask og Rasmus Olsen har børn. Kontoret lyder ekstremt hyggeligt, er det ikke stort? Det er lige omkring 100 kvadratmeter eller sådan. Så det er ikke fordi vi har super meget plads, men det er super hyggeligt. Plus at vi har to gaming computere stående på vores kontor. Det er mega fedt. Og vi har i hvert fald én hund der er nogle gange mellem os. Og så starter måske to hunde. Ja. Det ofte er. Det er et virkelig hyggeligt kontor. Du har bygget barak. Har du en commercial hub? Det har du ikke. Det skal du have. Sådan er det bare. Alle byer skal have en credit route. Du er på shipyard. Factory. Du får en fabrik herfra. Ham der han bygger en fabrik, så den får du ud der. Du har camp. Ja, den har en den her havn, så der er ikke nogen grund til at bygge commercial hub der. Har vi et entertainment kompleks? Ja, det byggede vi dernede, hvor vi byggede Colosseum. Ja. Og den nåede til alle de byer der. Ja, det byggede dem her. Den behøver ikke det. Vi kan bygge sådan en teaterdistrikt. Ja, det er en god idé. Hvad er den mest? Den her, den er tavlen. Det er jo rundt for plus 2. Vi skal ikke bruge den, altså den giver 4 ja, mad med. Ja, jeg får masser af mad herfra. Det er helt fint. Skyder ham der. Skyder ham der. Åh, den mistede meget liv. Mistede vi den ene af de både, vi havde? Nope. Alle er både i liv. Du får fra fabrikken. Kom lidt, eller hvad? Får du ikke noget fra en fabrik? Det er jo Danmarks sjoveste kontor. Det gør det. Ja, vi hygger os ret godt. Men der er nogle folk, der er sgu ret gode til at bare sidde rimelig stille og arbejde og skrive, faktisk. Det er ikke sådan... Øh
Og han tager det på. Det kunne være fedt med noget IRL-stream måske. Ja. Det kommer sgu an på, om folk lige gider, altså fordi netop som vi sagde, folk sidder bare og arbejder og skriver og sådan noget, så det er ikke fordi, der er sådan super sjov, langt fra Las Vegas kontoragtige stemning heroppe. Ja. Så det er sjovere at gøre det og game. Jeg har en Buckingham, det står rave på folk. Nej. Shit. Nej, det har vi ikke. Det har vi ikke. Okay. Nå, den er vi også mistet. Vi møder om morgenen og går hen til middag. Vi møder om morgenen og så går hjem sådan hen midt på eftermiddagen og sådan noget, ikke? Men det er jo sådan, altså for eksempel her, når vi streamer om aftenen i dag for eksempel, ikke, så kunne jeg smide min datter i vuggestudiet om morgenen og tage herind, og så tog jeg hjem og hen. Så kunne jeg hente hende tidligt, fordi jeg tænkte, at så kan jeg tage herind og lave noget, mens hun sover. Så det er pissmart. Det er jo det gode ved at, altså, når man er komiker, kan man sige, det er det der med, at når man arbejder om aftenen, så kan man arbejde, mens ens unger sover, så man har lidt mere tid til at være sammen med. Og dem, der kommer ind om eftermiddagen, det er jo fordi, de kommer ind måske kl. 12-2-agtigt eller sådan noget, men hvis nu de skal ud på open mic, eller bare skal ud og have et job om aftenen eller sådan noget, så sidder de jo bare her og arbejder indtil dagen er færdig, så det bliver nemt nogle lange dage alligevel. Hej Sila i øvrigt. Vores CEO. Første subscriber. Og jeg gentager, og som vi altid nævner, vinderne af Frostpunk-spillet. No. For den sjoveste kommentar. Hvem var det, han kæmpede mod dengang? Det var meget X-Core, ikke? Var det ikke X-Core, det? Jo, det der. Lyd og luksus. Jamen det er jo fedt ved, at det er så fleksibelt som det er. Det er sgu rart, at man lige kan bruge noget mere tid med de der unge. Men ja, folk sidder sgu sådan noget mere seriøst arbejde, vil jeg sige. Men der er selvfølgelig rimelig meget mobning. Fordi folk er, det er jo bare folk, der er gode til at mobbe. På enormt kreative måder. Og det bliver værdsat en god mobning. Jamen det gør det. Ja. Jeg ved også, det giver kontorpoeng, hvis man laver en god mobning. Ja. Laver god mobning, ikke? Og det, der må man alligevel sige, at Rosgaard, han er god til det. Han er nok den bedste til at mobbe på kontoret. Hvad vil hun? Hun vil have noget, hvad er det, noget kviksøl, eller hvad fanden er det der lort der? Mercury? Ja. Er det kviksøl? Ja, jeg tror det er, ikke det? Jo, jeg tror det er. Tror jeg. Hun giver 8 guld per tur, eller hvad? Det er ikke per tur. Nej. Hun giver også 2 luksusressourcer. Og vi giver, hun giver ikke kun 1. Vi har, mange kul har vi? Vi har 2 i alt. Men er der ikke et godt, så er der ikke en grænse for, hvor mange kulting vi kan bygge, hvis det var, hvis vi giver hende kul? Jo, det er det. Vi gider ikke. Hun skal ikke have lov til at bygge. Hvis hun ikke har noget kul, så skal hun ikke have lov til at bygge noget med kul. Nej, det er det. Vi har ikke brug for de her luksusressourcer. Ikke. Og der var, stod der ikke, da du skulle ned, var der ikke ret mange guld per tur? 3. Nå. Ja, så fuck det. Ja. Og nu er en knight, der er ved at dø i det. Keep. Vi har lige fået Banabu Knight på vores side. Beholder den lige. Ja, han rykker bare lige en tak tilbage. Okay, der er ikke meget tilbage af Kongo, hva'? Mange byer har han igen? 1, 2, 3, 4, 5. Og den er ved at flippe over til os. Så hele kontinentet bliver vores. Ja, vi skal altså have lavet de der missionaries og få bygget... Nå ja, vi har lige fået en apostlet missionary herne. Den sender vi lige. Det kommer lige om lidt. Vi bliver ved med at sende sine. Jamen, de har ikke omvendt nogen af vores lige nu, så lige nu er det let. Det kan det bare gøre. Okay. Det er også fint, så vi ikke behøver at gå i krig lige nu, altså. Ja, det er ikke nogen grund. På et tidspunkt er vi nødt til at gå i krig, så vi kan dræbe hendes missionaries. Ja.
Men ikke lige nu. Det... Hvordan går det egentlig med Sue siden aftagelsen? Det tror jeg, det går ret godt. De virker glade. De har rigtig meget arbejde i det, men de virker glade for det. Alle er glade for det. Det er jo... Det er lidt, han ikke kan skyde allerede derfra. Får du ikke ramme byen, eller hvad? Jop. Kort skal lige passe på, at det bliver smadret. Ja, han burde være stærk nok til at tage imod den her. Det var et skud, det gjorde det her. Okay. Jeg tænker på. Ja. Jeg er lidt bekymret, men det kunne være mere. Den dør ikke, hvis jeg plyndrer farms. Ja, men vi tænker på, at vi lige nu ser ud, som om vi kommer til at overtage alt hans... Ja, så vi gider ikke rigtig smadre noget. Vi gider ikke smadre noget. Vi vil bare gerne tage det hele. Ja. Ja, den her tur er færdig. Skal vi så sige, så kigger vi lige på det med governor, så går jeg lige ned i en kiosk og... Ja. Snakker op. God idé. Hvad med dig? Skal du have en... Du får noget fra en factory, så skal du ikke bygge. Har I en entertainment complex i nærheden? Det er ret langt væk, er det ikke? Jo, altså om de har nogen til deres... Nej, det tror jeg ikke, de har. Vi går bare lige her, ude i nokken. Eller er det en entertainment complex, det her? Nope, heldigvis væk, det er commercial pop. Cool! Cool beans. Shipyard, det mangler en del produktion, den her, så bygger en shipyard for her. Og nu hvis han kan bygge en trader. Gør han lige det. Vi har, vi skal have op, vi skal bare have gang i, hvad der er, traderne. Vi skal reparere ting og sager. Kan du vente også bare? Kæft, hvor har vi taget meget af hans hurtigt. Det var en dejlig krig. Overraskende god krig. Okay, han valgte at bygge en by her. Vi nåede ikke at tage... Vi ved ikke at tage sætleren? Nej. Nej, det ligger fint nok, gør altså, det. Jo. Og vi kan bare vade ind i den, der er ikke nogen mur eller noget. Nej, det er dejligt dumt. Kongo. Kongo. Du kan ikke engang at plyndre noget. Så er den mur væk. Han kan skyde to gange. Nu går frem til næste gang. Kan du egentlig gå hen og tage den her trade boost? Det er sagtens. Kan du prøve at sætte op på? Sådan, så er vi snart omringet hos byen. Kan vi rykke generalen længere op, så han kan fremklære det? God idé. Det kan vi lige. Jeg kan bare så bare rykke et tak op til venstre, for eksempel. Ja, der kan også. Ja. Nej. Field cannon. Men det er bare, den er ikke helt healed. Hvor er det? Er det vores nu? Nu er vi tre. Cool. Og du hjælper bare til at opgradere det her område. Og du kan gå med på sådan en... Det er en battleship. Men det er lidt for dyr lige nu. Ja, der er nogle andre ting, vi hellere vil prøve at lægge, når vi lige vil kan dræbe den. Ja, og vi har ikke den der bonus med 50%. Rabat. Nu vil jeg også bare fremad. Okay. Nu vil jeg også fremad. Der var en lille båd her. Den fik lige taget ud af spillet. Prøv lige bare at se hans militærstyrke nu. Det vil jeg gerne se. Åh ja. Og han er også sat under. Vores militærstyrke er 1390. Jeg ved ikke, hvorfor den er gået ned siden sidst. Vi har ikke tabt nogle styrker. Helt lunde. Petro er nummer 2 nu. Med 783. Så kommer Tamara. Hun er 51. Vi er dobbelt så meget som nummer 2 i styrke. 448. I Science har vi 230 på tur. Og vi fører med 40. Nummer 2 er konge 37 for 77 på tur. Nummer 3 med 34, altså vi er 7 foran Brasilien, som er vores konkurrent. Og vi får 100 mere i science per tur i forhold til ham. Vi får næsten derude så meget. Det er jo vanvittigt.
Når jeg kommer til 28 byer, vi har 11 stadigvæk, og det er helt fint. Men vi skal lige bygge os lidt op til det der culture der. Til at komme lidt mere på den flanke også, ikke? Der er vi kun nummer 3. Vi får 140 per tur. Ja, okay, så der er vi godt på vej. Vi er stadig den, vi får mest kultur per tur. Og vi kommer til at få endnu mere, når vi tager Kongos. Turisme får vi også allermest 79. Så vi fører alle fronter under religion, som er mest ligegyldig. Det er nemmest at besvare sig med. Nå, jeg går i kiosken. Gør det. Hygge jer imens. Tak. Vil du have noget dansk vand? Det snakkede du om tidligere. Ja, det kunne være lækkert. Hvor har jeg lagt? Okay, lad os se. Vi trykker på næste tur, og se hvad der sker. Hvis vi får den her artilleri gut til at overleve. Som ser ud som om han overlever lige nu. Det er ingen bymur ved den her, så han prøver bare helt tæt på. Ham der kan angribe det måske man herovre. Det er perfekt, fordi jeg tror, hvis vi lige skyder ham her, musketmanden, så kan artilleriet rykke frem, opgradere, så handler det om, hvad vi gør nu, om han skal op. Jeg tror faktisk ikke satse på, hvad der sker med ham, jeg rykker ham lige en tak tilbage. Se hvordan han kommer frem, han kommer hele vejen herhen. Plyndre det her trade route. Den siger den. Den er i gang med løb. Så vi smider lige bare en. Vi smider en militærstyrke for at beholde loyalty i den her by herinde. Så det er ikke noget, vi behøver ikke være bange for, at den flipper over til Kongo igen. Det vil den alligevel ikke gå op med det samme, men det er bare lige for sikkerheds skyld. Rykker ham fremad. For at kunne forsvare vores artilleri herovre. Ham der. Han er helt frisk. Han går også hele vejen frem. Han går bare ind i byen i vinter. Så har vi dig. Jeg synes faktisk, vi bare bygge det her militærakademi, for den her by var i gang med... Var han bygget? Nej, han var ikke gang med militærakademi, det giver produktion, så det er altid godt. King Kong er godt. Min kæreste kalder, hvad hedder det, lederen af Kongo for Ugabuga. Jeg er enig omkring, det er lidt racistisk. Og han kan endelig bygge vores Venetian Arsenal. Den kommer lige herover. Bum, elum. Du venter til at blive healet. Og så næste tur kan vi måske overveje, hvad vi gør med. Bare trader. Vi skal bare trader over det hele. Og det er en by, vi er overtaget, så jeg synes bare, de skal bare reparere alle de ting, de har i forvejen. Den er også en by, har vi lige overtaget den? Kan jeg bruge, det er, selvfølgelig kan jeg bruge en trader. Og den er ikke engang occupied, fordi det var jo... Jeg tror, det er en gammel bystat, det her. En kulturel bystat. Det er også en gammel bystat, og det var en sådan commercial merchant. Han kan bare vente. Det skal ikke noget med ham. Hvorfor kan ikke komme til at vente? Nå, choose production skal jeg trykke her. Den by bliver overtaget, så... Den får bare lov til at reparere. Og de venter bare. Så alting her er opgraderet, og jeg synes, den her by kunne godt bruge noget hjælp. Den venter bare ind i byen. Ja, Uga Buga. Det er fedt, du synes, det er hyggeligt. Jeg synes også, det er mega hyggeligt, det her. Nogle gange mellem bare det, jeg slapper allermest af det hjemme, så det skal bare spille. Sif. Så er det fedt, at man kan snakke lidt mere. Og med Simon.
og sige dumme ting. Så du venter også lige, fordi jeg tror næsten, ja, de opgraderer også bare dig. Du får styrker mod District Defenses. Og lad os se, hvor der er på den anden side der. Nu er det, hans hovedstad er occupied. Det er missionæren. Jeg sendte ham, hvad lavede han der? Til en af vores byer herovre. Den her by. Måske. Der er apostlen. Han går ind til den her by. Det er en promotion fra starten af. Nå, okay. Man kan sprede religion to ekstra gange. Det skal vi sgu have. Det skal vi sgu have. Du kan skyde. Du får lov til at skyde.